Syng noget mere over i vinduet. Jeg skulle lige tage op til en video med dig. Nå, prøv at få den væk. Prøv igen. Kan du også lave en sang på dansk? Gå væk, regn, gå væk, gå væk. Vi gider dig ikke. Ja, jeg kan. Prøv. Regn, regn, gå din vej. Du skal ikke denne vej. Regne, regne, gå væk. Og gå en tur med dine venner. Så vi går væk. Og vi ja, det var det, den sagde. Det var derfor, den lige tordnede. Det var for at lade dig vide, at regnen godt kan lide den sang. Brrr. Ligesom en klang. Du skal gå væk og lave nogle sanger, eller blive i pakken. Lad os gå nu. Lad os gå nu, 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 sammen med dig i pakken. Og vi bliver meget godt, godt, godt. Vi bliver så, sig farvel. Farvel, Reibu. Nej, farvel til tabletters. Farvel, tablet. Farvel. Farvel. Vi har det lys. Du skal skrive det til farmor og Tommy. Skal jeg sende den til farmor og Tommy? Ja, og vi kan gå så og op. Kan du også lave en sang på engelsk? Ja. Rainbows, I love you. Rainbow. Rainbow, I love you. I want give a hug to you. A hug to you. Raindrops, you are my best friends. Raindrops are my best friends. Let's go. And I love the red, I love the green, the wet grass. I love the wet grass. I love the red grass. I like to walk in my rubber boots. Nej. Can I? Jeg
kan ikke gøre hop i moderpøllen. Ja. Ja. Kan du godt lide at hoppe i moderpøllen? I two love hop and the poodle. Mud poodle. And the mud poodle. The mud poodle. Okay, farvel. Farvel, Amanda. Ja. Synger du regnen væk? Ja. Ikke dårligt. Farvel. Jeg synger, for regnen går væk. Måske hun elsker meget, meget højt min sang. Ja. Ikke dårligt. Ja.